Anders, velkommen til begge to. Ja, tak. Så strammer vi, hvad der kan strammes, og går direkte i gang med de spørgsmål, som i første omgang, som handler om grundloven og de ting, der følger af det. Altså folkestyreting, og kommer lidt senere hen, så bliver der også et spørgsmål af aktuel karakter. Henrik, her kommer det første spørgsmål til dig. En af vores vigtigste love, det er jo finansloven. Forslag til den skal fremsættes mindst 4 måneder før det følgende finansårs begyndelse. Hvornår løber et finansår? Jeg vil ikke være fra januar til december. Nå, men altså, der er ingen grund til, at vi diskuterer det mere. Jeg har ikke tænkt mig at diskutere med dig. Jo, det har fulgt kalenderåret siden 79, sådan en. Og Benny, hvis det ikke lykkes at samle flertal om finansloven i tide, så skal der fremsættes og vedtages en midlertidig finanslov. Hvad sker der, hvis ingen af disse to er vedtaget ved indgangen til et finansår? Hvad sker der så, Benny? Jamen, der kan jo ske 3 ting. Nå, det kunne der muligvis i hvert fald. Den ene er, at staten fortsætter efter retningslinjerne i det foregående års finanslov. Mulighed nummer 2, regeringen varetager økonomien, men kan stilles til ansvar for urimelige dispositioner, når en finanslov igen er vedtaget. Og mulighed nummer 3, staten kan ikke afholde nogen som helst udgifter. Jeg mener, det er nummer 1. At staten ikke fortsætter efter retningslinjerne i foregående års finanslov. Men ved du hvad? Den tunge ende i det her, det er, at det hele bryder sammen. Ja, det gør. Man kan hverken opkræve skatter eller noget som helst. Så det er den hårde vej. Tilbage til dig, Henrik. Statsregnskabet skal fremlægges senest 6 måneder efter udgangen af finansåret og revideres af statsrevisorerne. Hvor mange statsrevisorer skal der være ifølge grundloven, spørger jeg så om, Henrik. Og mit første mulighed, det er, at der er en fra hver af Folketingets partier. Mulighed nummer 2, det er, at der er 6. Og endelig, at det fastlægges simpelthen ikke af grundloven. Jeg mener, at der skal være 6. Det er mere Peter Larsen i øjeblikket, der er formand. Det er det, men det er faktisk ikke noget, der skal er fastlagt i grundloven. Det er det faktisk ikke. Så den gav ikke noget. Benny, lad os se, om det her det giver noget. Hvor mange behandlinger til et hvert lovforslag, og skal et hvert lovforslag have i Folketinget, for at det kan vedtages? Hvor mange behandlinger skal der være? 3 behandlinger. Det skal være 3 behandlinger. Det er nemlig lige, hvad der passer. Henrik, så går vi lidt mere historisk til den igen. Det er jo altså 60 år siden, meget præcist, at grundloven senest blev revideret. Og det var der selvfølgelig en statsminister på det tidspunkt, der skulle føre igennem. Hvem kan det have været, Henrik, på det tidspunkt? Var det Hedtoft?